9. maj 2023 fik Pia sit liv tilbage. En operation i New York reddede hendes liv i sidste øjeblik. Her går Pia ud af hospitalet efter 16 lange måneder i sengen, men historien ender desværre ikke her. Pias søn Asger på kun 18 år fejler nemlig det samme. Asger og Pia er en historie om en mor og en søn, som altid har haft et tæt bånd. De var vant til et aktivt liv med bevægelse og træning og mange og lange gåture. Asger elskede at diskutere filosofi, fysik og psykologi, livets mange store spørgsmål, med plads til sjov og grin. Men i 2020 tog livet for dem begge en brat drejning. Både Asger og Pia blev ramt af kraniocervikal instabilitet, som betyder, at hovedet sidder løst på nakken. De blev begge sengeliggende i de fleste af døgnets 24 timer. Pia endte i en akut livstruende tilstand. Pia fik en livreddende operation i New York. Men Asger, der nu har været alvorligt syg fra 14 til 18 år, i alle sine vigtige teenageår, mangler stadig livsvigtig behandling. Asger drømte om at studere genetik, spille klaver og havde 1000 idéer og tanker om projekter. Men i stedet er han bundet til hjemmet på 3. år. Der findes desværre ingen behandling for sygdommen i Danmark, men i udlandet står der heldigvis dygtige speciallæger klar til at hjælpe Asger. Asgers omfattende behandling starter i januar 2024, altså lige om lidt. Men familien, der har realiseret alt, mangler den sidste hjælpende hånd. Der er heldigvis noget, vi kan gøre. Støt indsamlingen og giv Asger livet, håbet og drømmene tilbage. Din hjælp gør en forskel.